Check. Fire tyve. Thanks for that.
David Roberts. Nej, ikke lige derude, vel? Tak til David. Hvad?
56. Thank you.
klar på det. 4. Ja. Han kommer ellers fint. Det skulle da være, jeg har. Hvad? Ja, det ved jeg har. 28. Sikker på, at den kommer? Sikker? Ja. Nej, det er så meget. Hvad siger du til ham? Det var første gang, den går på. Jo, det er første gang. 14.
Tak. 16. Det er ikke ved det skæve her. 16. Jeg er ikke kommet alligevel. Nej. 12. Jeg skal bare lige se, hvordan den anden band ligger også. Ja. Det er det. Så skal vi gerne have med igen, jo. Thank you.
6. Kan du give mig de to derovre? Selvfølgelig kan jeg det. Tak. Okay. Sådan der. Værsgo.
andet. Ja, come on. Come on. Alfas. Mange af 10. Mangler 4. Du havde fedt lige noget over 10 snit. Vi har byttet lidt her.
David, er ved at spise præben. Åh, oh, åh. Oh.